Jeg valgte UCSJ, fordi at skolen havde den uddannelse, jeg gerne ville gå på, bioanalytiker, og fordi at den er mindre end for eksempel Metropol København, der skolen havde et ry for at være meget tæt på sine elever, sådan så man havde et meget sådan, bedre lærer-elevforhold, og derfor havde en bedre læring her på skolen. Jeg har valgt at studere på UCSJ i Vordingborg, da det ligger tæt på mit hjem i Næstved, og fordi at jeg i forvejen kendte nogen, der gik dernede, som havde talt rigtig godt om. Det valgte jeg sådan set, fordi at på uddannelseskaravanen, den kom forbi mit gymnasie, og der stoppede de mig så, mens jeg gik forbi. Og der lukkede de simpelthen med fysuddannelsen, så det måtte jeg jo tage. Ja, og så har jeg hørt fra nogle andre venner, der også har været, at det var pissegodt. Det er den lærer, der altså ligger tættest på min bopæl, og så har jeg hørt rigtig meget godt om det studiesociale miljø. Der er meget godt fællesskab. Jeg synes, det er en god institution med mange forskellige muligheder. Altså det, som jeg synes, der er virkelig godt, det er, at vi har tavleundervisning frem for foredrag. Det giver mulighed for, at vi sådan set skal stille spørgsmål til vores vejledere og undervisere. Og så kan vi også løbende evaluere og forventningsafstemme over for, hvad forventer vi af undervisere og vejlederne. Og derved få mere ud af undervisningen. Og samtidig er der også noget ved, at vores lærer faktisk godt kan vores navne, og vi har et bedre forhold til lærerne. Jeg kan godt lide ved UCSJ, at det indbyder til meget studieaktiv deltagelse, udover altså bare studiet, men så med festudvalg og med vores studieliv, vores elevråd, kan man kalde det. Ja, det indbyder rigtig godt til en masse ting. Jeg synes, at det er rigtig godt, at de studerende bliver inddraget så meget, som de gør, både med DSR, NSR og videre deroppe af. Jeg synes, det er rigtig godt, at vi har vores studentervejledere, som jeg så også er en del af. Og sådan, så vi kan hjælpe hinanden over det hele. Og, altså uddannelserne imellem os, der er rigtig meget tværfagligt faktisk. I hvert fald af hvad jeg oplever. Ja, og så er det et rigtig godt sted at være. Og mere støtte til det studiesociale miljø, så vi har en mulighed for at gøre det bedre og også udbrede det til de andre campus. Jeg synes, at man skal tage eleverne med i fokus, når man går i gang med moduler. For eksempel, så i stedet for at man har en evaluering efter et modul, det kan man stadigvæk have, så skulle man måske have en slags, hvad forventer du, der skal ske i det her modul? Ikke så meget fordi på grund af det læring, men mere omkring sådan modulstrukturen. Jeg ved godt, at det er meget op for de modulansvarlige lærere at gøre det, men det vil give sådan eleverne mere indflydelse på modulet og måske mere sådan engagement. Jeg tror, der skal faktisk endnu mere samarbejde imellem uddannelserne. Måske også samarbejde imellem campuserne lidt mere, sådan så vi ikke er fordelt og arbejder selvstændigt på de diverse campus. Jeg er stor fan af tværfaglighed, og at vi på skolen UCSJ kan arbejde tværfagligt på alle uddannelser. Det kunne jeg godt tænke mig, at man arbejdede noget mere med.